Frederik Carlsen, en lidt en tung afslutning her på 2-2-kamp med Lyngby. Først et ord på den kamp, du oplever i dag. Jeg synes egentlig, vi spiller en fin kamp i mange perioder. Og jeg synes også, at man kan se, hvad der er Lyngby, de gerne vil, og hvad de er gode til. Og så egentlig på den måde, synes jeg, det er en spændende kamp udefra at se, tænker jeg. Men selvfølgelig mest af alt ærgerligt, at vi ikke får 3 point. Ja, så inden det ligner jo lidt, det går vores vej med 3 point. Du kommer ind og får føringen til 2-1 fra vores side af, efter en lang tid med skader for dit vedkommende. Hvordan var det at komme ind og få sat det mål ind efter så lang tid ude? Ja, jo, det var selvfølgelig dejligt, og jeg havde også håbet på, at det var det, der skulle afgøre kampen i dag. Men mest af alt nu, synes jeg godt nok, det er, at vi ikke vinder, der fylder mest. Ja, det er selvfølgelig dejligt at have scoret mit første mål. Det er klart, det er en lettelse. Ja, og lige til sidst, der er lige ord på den afslutning, der sker. Der bliver lidt hektik, og det bliver selvfølgelig lidt hektisk til sidst. Ja. Hvad var det for en afslutning? Ja, men jeg synes egentlig, det er jo egentlig det, som Lyngby er gode til. Og der er en hel masse energi og intensitet i spillet, og de pumper en masse lange bolde op og mange dueller. Og så bliver det sådan noget, hvor det er, at alt kan ske lidt. Og så bliver den rettet af, og ja, så er det svært for Nico at tage derinde, og så er det sådan, det er, desværre. Så det er bare ærgerligt.